I den her video vil jeg vise dig, hvordan du strikker dobbelt udtagning vrang. Og det gør du ved at samle længden mellem de to masker op på venstre pind forfra. Så strikker du længden drejet vrang. Og lad længden sidde på pind, og så strikker du den vrang. Og så lader du længden glide af pinden